hedder Christoffer, og jeg kommer fra Martins pladserskab. Martin har stået lige herinde ved siden af, og vi har indspillet sin nye plade. Og lige om lidt, så går jeg ind og overrasker ham med den her platinplade. Den betyder, at han har solgt 15.000 downloads, og det er på under en uge, hvilket er Danmarks rekord. Hej! Hej Martin! Hello! Hello! Ej, nu er det løgn! Ved du hvad jeg har? Nej! Kan du gætte det? Nej! Hvad? Nej! Nej! Vi! Jeg tror du det. Jeg ved det ikke! Jeg tror du det. Så er det en eller anden ting. For helvede! Ved du hvorfor du får den? Nej! Fordi du har solgt 15.000 downloads. Det er den hurtigst sælgende download-sænk nogensinde i Danmarks historie. Hold da kæft. Så du har slået en rekord? Jo. Er det ikke fedt? Jo. Det er udmærket. Tak skal du have. Surprise. Det var den der. Det var den der. Sådan der. Fantastisk. Ja. Tillykke. Jo tak. Så skal det bare være. Ja. En uge. En uge. Ja, det var Danmarks rekord. Faktisk. På hurtigst. Det er fandme hurtigt. Det er fandme hurtigt. Ja, det er toppen. Ja, det er dejligt. The one, the first one. Yeah. Der står jeg så med den. Det der simpelthen er sket, det er, at jeg har solgt 15.000 downloads med The One. Så det giver mig sådan set bare lige en platin. Så kommer der en ind, så. Og det er vist den hurtigst solgt platin nogensinde i hele Danmark. Danmarks rekord også. Det føles jo, wow, at det er lige sådan, nå, så kommer man lige så her også. Det er fantastisk jo.